Hej, Thor, Bjørn her. Vi producerer fossile brændstoffer hver dag, men hvor kommer de fra? For at komme til bunden af det mysterie, har vi lavet en illustration af havbunden. Olie og gas består faktisk af organisk materiale fra havet, primært plankton, hvilket forklarer, hvorfor der findes så meget mere olie i varme områder. Det organiske materiale samler sig på havbunden, men forrådner ikke, da der er mangel på ilt. Det vil over længere tid dækkes af et lag slam, hvilket er en blanding af kalk, sand og bjergarter, der eroderes ud af jordoverfladen og transporteres ud i havet af floder. Men for at det opbevares under jorden, kræver det en reservoirbjergart, der kan holde på massen. Havbunden skal altså være lavet et stof med høj porositet, hvilket gør, at den også har en høj permeabilitet, altså den kan sinke ned i jorden. Selve olien dannes ved højt tryk og høj temperatur, omkring 90-150 grader. Olien stiger naturligvis opad i vand, så for at stoppe det fra bare at flyve ud i havet, skal der være et lerlag, der kan stoppe det, da ler er så tykt, at olien ikke kan trænge igennem det. Selve oliedommen skabes, når mængden af olie begynder at trykke opad på lerlaget og bøjer det, så det skaber et reservoir. Jeg er TB, og tak for simpelthen